If I'm overthinking, I'm really trying, so I should stop it. So hard on myself, it's true. Pick apart the things I do. I've been in hiding, backsliding, keep rewinding, pulling the thread through the loop, trying to find the faith I knew. Alle sammen, og velkommen til dagens vlogmas video. Jeg plejer, når jeg filmer vlogmas, at filme sådan den vlogmas, der kom op f.eks. i dag, den ville jeg så have filmet i går, sådan så jeg hele tiden sådan, det er en dag bagud i vlogmas, hvis det giver mening. Jeg filmede ikke i går, jeg tog mig lige en lille pause, og det gør også, at jeg ikke har filmet video til i dag, så jeg I skal selvfølgelig ikke snydes for en video, så jeg tænkte, at så vil jeg bare filme en morgen med mig. Fordi så kan den her video komme op i dag, som dagens vlogmas video. Jeg er egentlig bare lige stået op. Jeg har været sindssygt træt for tiden. Fordi at efter jeg er blevet rask igen, jeg er blevet rask for corona, hvilket er dejligt. Så er jeg også selvfølgelig kommet hjem igen, og det gør også, at for eksempel far og mor, de arbejder jo, og Melissa hun er hos Max, og det gør, at jeg skal op med Palma hver morgen. Hvilket jo ligesom vil sige, at jeg skal tidligt op hver morgen. Men det gør ikke, at jeg er begyndt at gå tidligere i seng. Så jeg går i seng med en 4-tiden hver nat, og så skal jeg bare op med min lille pine her tidligt. Så jeg er ligesom i virkelig søvnunderskud. Men det er rigtig svært for mig at gå tidligere i seng, fordi det er der, jeg har det bedst. Altså, jeg hygger mig så meget om, der om natten og sådan noget, så jeg synes, det er svært at gå i seng. Men jeg er i hvert fald bare lige stået op. Jeg sidder til YouTube, og jeg egentlig bare lige taget noget nylak på. Jeg havde den her nylak på i forvejen, men den var virkelig sådan blevet ridset. Så jeg tog bare lige et nyt lag på. Jeg har egentlig bare en nul plan i dag, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil slappe af. Jeg burde også tage et bad, men det magter jeg ikke. Okay. Jeg kan slet ikke tænke i dag. Altså, jeg ved godt, skal jeg slet ikke tænke. Jeg vil lave en pandekage til morgenmad. Der står mål på, hvor meget man skal gøre for, hvor meget man skal have i for at få en pandekage. Men jeg har aldrig nogensinde fulgt det der mål. Det er bare på gefylen. Now I gotta let you go. Og så putter jeg mørk chokolade i. Mørk chokolade gør alt bedre. I'm gonna find a pane to make some coffee now. Jeg ved ikke, hvad der sker med mig i dag. Jeg er helt ved siden af mig selv. Jeg havde en sygt dårlig dag i går. Jeg var bare sådan helt... Jeg har bare en gang imellem sådan nogle dage, hvor at det går op for mig sådan, hvor lidt selvtillid jeg har, og så bliver jeg ked af det, og så bliver jeg mega ked af det, og så græder jeg, og så savner jeg min ekskæreste, og så er det alt bare lederen, ikke? Og sådan en dag havde jeg bare virkelig i går. Altså sådan er alle mine dage, ikke? Men i går gik det sådan... Der blev det for meget. Og så sådan der... Når jeg græd, og så fik jeg mens. Og så var jeg sådan der... Det er derfor, du er lidt moody. Jeg prøver i hvert fald bare at sige, at jeg er mega moody, og jeg er pisse sur og ej, når jeg har mens, så... Nå, så jeg håber, i dag bliver bedre. Nu vil jeg lave en pancake. Delicious. Ah! Oh no! Det var lige ved at gå galt, det der. Jeg tager en pancake, der ved noget af det der. Lækkert og gossip girl. Hold da ferie. Jeg vil sætte mig og lave noget puslespil. Jeg elsker puslespil. Og det er altid noget, jeg har været sygt god til. Altså, jeg vælger at tro, at det er mit hemmelige autist-talent, at jeg kunne lægge puslespil. Fordi at, altså 1000 brikker, det er så kedeligt for mig. Fordi at det går så hurtigt. Altså, jeg kan lave det på 20 minutter, føler jeg. Da jeg var indlagt på psykiatrisk, der lavede jeg også bare puslespil hele tiden. Det var så fedt. Og nu har jeg købt et julepuslespil. Jeg fandt det på Krammergården. Altså, jeg bare går så glad med. Mm.
siddet og haft et sindssygt spændende telefonmøde. Det er rigtig sjældent, at jeg taler om projekter, der er i gang, fordi at jeg er ikke god til at skulle sige sådan, nej, der sker noget spændende, men jeg kan ikke fortælle jer om det, agtigt, fordi jeg kan bare ikke finde ud af det. Jeg synes, det er alt for spændende til at tale om, uden at måske sige noget. Så jeg har altid bare, hvis der sker noget stort i forhold til min influencer-karriere, så har jeg aldrig sådan talt om det, før jeg kan tale om det. Men nu hvor jeg er vlogmester, så er det også svært at lade være, fordi jeg har lige siddet og haft møde i telefonen. Og det var bare mega gode nyheder, så jeg er bare mega lettet lige nu. Det bliver så spændende. Ja, ja. Ah, nå. Jeg sidder og laver puslespil, da hun lige ringede. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg skal. Jeg sidder og overvejer, jeg fik lige en idé, så jeg sidder og overvejer at skrive en sang. Men jeg har bare sådan en morgenstemme, og så lyder alt bare ekstra dårligt. Og så kan man bare ikke rigtig sådan skrive en ordentlig sang, når man lyder sådan her, synes jeg. Jeg vil nemlig gerne skrive en julesang. Jeg har skrevet en julesang før, da jeg var sådan, jeg kan ikke huske, hvor gammel jeg var, 13 eller sådan noget. Jeg vil godt skrive en ny julesang, men jeg er bare ikke så inspireret, fordi jeg kan kun skrive sange, sådan triste sange. Og jeg synes bare, at julesangen burde være sådan happy. Let's go to the caviar. Jeg skrev faktisk en sang for en dag. Men jeg synes, den er lidt dårlig. Maybe I'm too much, but I don't care. I do it all again. Sleep at night without seeing you, and I close my eyes, 'cause even now when yours are far gone, I can't seem to move on. Jeg skrev en julesang, der var sådan her, jeg tror jeg var 14. Jeg kan ikke huske det. Det er også lige meget. Jeg kan ikke huske, hvordan den starter. Men jeg kan huske om kvædet. Okay. Jeg har jo ikke synge den i. Can't believe it's almost that time again. Jeg kan jo ikke synge den helt andet. The snow is falling in the trees here. And if Santa comes, I only have one wish. I want someone that special heart to share. Na, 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 na. It's Christmas time, the Christmas love. Should I share with someone? A special one. In the cold, cold times, in the cold, cold days, should someone hold me warm? A special song. Bare tænke mig at lave sådan en ny fortolkning af den. I showed her everything we ever was. Hvorfor kan jeg aldrig huske min egen sang? Jeg har skrevet dem. Shouldn't we make us proud? But now you're gone and I'm still here. And I can seem to get over it. Shouldn't we make us proud? And don't let everything we ever was go to waste because we weren't good enough to. It's all of the nights we spent. It wasn't supposed to end. So the least we can do is still be friends. Let's prove that not all good things have to end. Cheers to and raise a glass to end. Det er sjovt, jeg har aldrig sådan der delt min sang på Instagram og sådan noget, fordi at jeg, altså helt synes, jeg kan ikke finde ud af at skrive sange. Jeg skriver bare ned, hvad jeg godt kan lide. Og det betyder ikke, at jeg er god til det. Det betyder bare, at jeg godt kan lide det, okay. Og så for sjov delte jeg en video sådan. Jeg skrev en meget for sjov sang på sådan her 2 minutter. Føles som om jeg skrev den på sådan her 20 minutter eller sådan noget. Valentinsdag sidste år, hvor jeg sådan gjorde grin med, nej, ikke gjorde grin med, hvor jeg sådan blev sur på folk, der havde en kæreste til Valentinsdag, fordi jeg var jaloux, ikke? Og den lagde en story op af, og det var helt vildt, hvor mange der skrev. Den var god, og jeg synes bare, det var fedt, fordi jeg kender det, at hver gang man gør noget, hvor man ikke prøver at gøre så god, så er det altid der, folk kan lide det. Jeg har bare sådan et problem med, jeg skriver aldrig min sang ned, så hvis jeg ikke kan huske dem, så er det bare surt. Men jeg kan godt jeg kan ikke huske teksten, men jeg kan godt huske sangen. Men I know you woke up to the smell of pancakes. Madly in love, eating your weight in cornflakes. Yo, yo. Kissing your loved one.
friends dancing around the kitchen. I know it looks cute, but baby, try and listen. It's cool that you're happy, it's cool that you're blessed, but all I've got is loneliness. So please just tell me why you're trying to make me cry. So please choke on the chocolate he got for you, and cancel the plans you had planned to do. 'Cause I don't wanna hear the stories, and I don't wanna see the stories. So please drown on the flowers you woke up to, and burn the love letter he wrote for you. 'Cause it is really kind of selfish when all I am today is jealous. Jeg skal bruge resten af morgenen på, at hvorfor er jeg, altså jeg er bleg, men den du hedder da ikke at sådan afsløre, hvor bleg jeg er, kunne det være. Jeg skal bruge resten af morgenen på at redigere den her video, så den kan komme op i dag, og så skal jeg bare strikke en hel del. Hvad du den her til? Tænd den noget? Så sidder bare en anden i underetagen og sådan, ah, hvorfor skifter mit lys? Nå, lige meget. Off. Sluk. Nå, jeg vil egentlig bare sidde og redigere, strikke og håbe på, at jeg får planer i dag. Fordi jeg trænger til at se andre mennesker end mig selv og min søster og de mennesker, jeg ser inde i mit hoved. Altså, jeg gider ikke. Jeg keder mig. Ellers skal jeg bare tegne noget bullet journal. Men jeg håber, som altid, jeg nytter sig med, selvom det er en lidt stille og rolig video i dag. Vi ses igen i morgen, og så håber jeg egentlig bare, at I har en super dejlig dag.